السلام عليكم ها بكم في ليسويد في هيغلن سكابيتل في 8 ده ار سو اوس دن سيست سيده وي بسم الله الرحمن الرحيم يا الله دنويس يا الله دنويس ابامياريس ناو هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والارض ولكن المنافقين لا يفقهون det er dem, der siger, giv ikke ud på dem, der er hos Allahs sendebud, så at de øh, adspredes. Øh, himlenes og jordens skatte tilhører Allah, men hyggelende forstår det ikke. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijun la yukhrijanna al-a'azza minha al-adhal wa lillahi al-'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. hvis vi vender med, tilbage til Medina, så vil den mest ærfulde af os drive den mest foragtede ud. Men al er tilhører Allah og hans sendebud, og de troende, men hyklerne ved det ikke. Ja, jo amanu, la dulhikum amwalukum, wala auladukum an dikrillah, wa man yaf'al dalika, fa'ulaikahumul khasirun.

og at give ud af det, vi har forsynet jer med, før en døden kommer til en af jer. Så han siger, min herre, hvorfor giver du mig ikke udsættelse til en nær tid? Så vil jeg give almiser og være blandt de retfærdige. jo nafsan i ajaluha. Wallahu bima Men Allah vil aldrig give nogen udsættelse, når hans tid er kommet, og Allah er velvidende om det, I gør. Det var så hyggelernes kapitel. Og vi begynder med en ny kapitel næste gang. På gensyn.